Det, I leder efter, det er et program, som rammer spot on de unge. Præcis. Public service. Meget gerne. Instagram, Facebook, Snapchat. Jamen præcis, det er det. Skide godt, Jokke. Ja. Fedt. Det har jeg ikke noget til. Til gengæld så har jeg et rigtig fedt rejseprogram med mig og Sofie. Jeg har det. Find Stein Bakkers penge en gang til. Vi laver den her pitch for at finde nogle nye idéer til det her træ. Det her træ skal lave falafeldysten. Nej. Find Stein Bakkers sommerhus. Ej, det er ikke lige det. Find Stein Bakkers bil. Både. Jeg har den helt fede idé til jer. Vi er hjemme hos mig. Jeg sidder ved min computer og spiller Minecraft. Og man kan bare følge, at jeg spiller, og mine reaktioner kommenterer undervejs. Til frokost hos fire kendte. De mødes skiftevis hos hinanden og laver frokost til hinanden. Bubber, jeg stopper dig lige. Det er lavet før. Find Nørbygårds penge. Jeg er ikke her for at pitche. Jeg er for at aflive jer. Hvordan kan I få mig over på DR3? Det plejer jo at være sådan, at dem, der kommer herind, de har noget til os. Annette, det har jeg. Dating. To mennesker mødes, så går de ud, men lige inden de går ud, der bliver de gift. Det er også lavet før, Bubber. Det er gift ved første blik. Noget eksperiment. Jeg får en tunge piercing. Altså, vi kan filme også, der laver radio, hvis I vil det. Altså. Ja, så har man lavet tv. Ja, undskyld. Det er sgu ikke til at finde over de der kønsløse sociale boligbyggeri. Nå, nu skal I høre her. Det er kort ringer til noget mere samfundskritisk og debatskabende kulturdækning, og det skal jeg stå for. Undskyld, men det er DR3, det her. Hvor her på vores. Der skal vist mere end et husbesøg til at rette op på den biks. Beklager. Nej, det ved jeg da ikke. Jeg synes, at vi har mange gode, seriøse programmer. Kalder du det samfundskritisk og tryllejern, han kan få et lamtaklæde til at forsvinde for øjnene af en? Eller debatskabende og spænde kamera på en skarpagtig bøssekal og sende ham ned i kødbyen og så sende det i fjernsynet? Tømmermænds TV og morgengymnastik. Hvor her bevares. Og hvor kan man så finde Flemming Hedegaard Larsen her og lave noget ordentligt TV? Jeg tænker, voilà, jeg er Adrian. Så vi laver sådan en kæmpe klimapik for at gøre opmærksom på, at klimaet det er et problem. Jeg føder på live TV, Annette. Jeg giver jer et barn! Og til sidst så samler vi alle sammen på et kæmpe event på Rådhuspladsen til den store fisseslikningsdag! Med Jacob Rødvig! Så kører vi simpelthen cutting edge på det her, ja, så bliver det sådan en slags... Jeg skulle glemme mine briller herinde et sted, tror jeg, et eller andet sted. Er du ikke Kirsten Birgit? Hvem er du, siger du? Adrian vil enormt gerne lige tage en lille selfie med dig. Nej, så ellers tak med det der. Lad være at rave på mig. Det er sgu sammen at holde nytår i kølen, det her. Nej, prøv lige at kigge op. Ja, prøv du lige at kigge her. For helvede! Gud, de sidder sgu lige her. Held og lykke med pitchet, Adrian, ikke? Jeg tænker, vi bliver nødt til at købe noget for USA, som vi plejer, altså. Lad ham ligge. Altså.